Det her, det er til dig. Og så pas godt på det hele, ikke? Tjek lige det her ud. Det er den næste licitation. Har du set, der er blevet ind på det hele? Jeg har været med til at bygge halvdelen af Dubai. Tror ikke, jeg kan klare på plejeboliger? Halbo, El og VVS byder 19.750.000 kroner og vinder dermed entreprisen. Hej der! Jeg vil da bare lige sige tillykke med ordren. Så snød du os godt nok. Ja. Så er det slut med at renovere faldstammer, hva'? Ja, skidt lysstammer i Føtex, mand. Vi skal ud på de store pladser. Ja, hvad er det? Det er det tilbud, Halbo, El og VVS byder ind med den 14. Vi har gjort alt arbejdet for dig. Der er jo ingen kæft, der opdager det. Altså efter mine beregninger, så er det en overpris på 2 millioner. Det kan man bare se. Det er jo pisse ulovligt. Har vi en aftale? Nej, tak. Du har lige begået dit livs fejltagelse. Han troede dig. Hvad han troede dig med? Nej, ikke troede. Det skal vi virkelig ikke spekulere på. Der er stjålet materialer for 400.000 på en plads, som du har ansvaret for. Hvordan skal jeg ende ligesom min far? Han har ikke været på ferie de sidste 20 år, fordi han ikke tør forlade firmaet. Er det sådan et liv, du vil have? Nej, men det her liv er heller ikke bedre, hvis du tror det. Jeg har tænkt mig at blive ved, indtil de holder op. Det kan jeg love dig, far. Som det sidder lige nu, så kan det jo komme til at gå rigtig, rigtig galt for både dig og din familie. Det er der ikke nogen, der har nogen glæde af. Altså, var der en mand, du ikke kendte, som spurgte, om man skulle køre dig hjem? Det er det, jeg siger. Hey! Jeg ved ikke, hvad der foregår. Kan du ikke bare fortælle mig det? Du skal ikke bekymre dig om det. De smadrer min forretning. De begynder at gå efter min familie. Det må I sgu da kunne stoppe, mand. Jeg er ked af, at jeg ikke kan hjælpe dig. Jeg har noget, jeg skal ordne i firmaet. Så tager I med mor op i huset, og så får I nogle gode dage. Hvis man vil spise kirsebær med de store, så bliver man sgu nødt til at slå en lille sten en gang imellem. Jeg kan ikke det her. Det slipper I ikke afsted med. Vi har fandeme godt lov. Er der problemer? Alle mennesker har et valg. Det er bare ikke alle, der træffer det rigtige.